Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en t-shirt. Du skal i hvert fald bruge en t-shirt, og jeg har bare den her helt almindelige hvide t-shirt, som jeg har købt i Panduro. For eksempel kan man købe dem i Rødcenter. Jeps. Og så skal du bruge en lineal, eller bare lige for en sikkerheds skyld. Og så nogle tusser, en sprittus og en saks. Lad os bare komme i gang. Okay, det første du skal gøre er at tegne en streg ned. Hvis du skal lave den her t-shirt i hvert fald, så skal du tegne en streg, som går langt ned, så det er, at man ligesom kan se siden af din mave, eller lige der mellem din mave og din ryg. Jeps, den tegner vi bare lige med en sprittus. Du kan også bruge blyant eller andet. Men så udefra, du kan se ærmet, der er sådan en streg, hvor den er syet på. Derude og fra min sprittusstreg måler jeg fra, hvor lang den er med min meget retarderede lineal, som jeg har tegnet pisse meget på, så det er lidt svært at se. Men det gør ingenting. Og det blev 4,5 cm. Så det gør vi også bare om på den anden side, så jeg kan se, at mine stropper, tror jeg det hedder, her, bliver lige lange. Det er jo meget godt, hvis de bliver lige lange, så det ikke ser mærkeligt ud. Jeps, og her tegner vi også bare en streg. Og den skal bare tegnes ned. Ligesom med den anden. Og jeg bruger min sprittus igen. Jeps. Du kan også bruge en blyant, hvis jeg ikke har sagt det. Ja. Okay, nu skal vi ellers bare i gang med at klippe op efter stregen. Og det kan godt være lidt svært, fordi jeg har taget en rigtig dum saks. Fordi at jeg orkede ikke at finde en stofsaks, men det er selvfølgelig også meget dovent af mig, så det var ikke så godt. Og den klipper ikke så godt i stof. Men ja, okay, nu har jeg fået klippet det. Og hvis I kan se det, så min sprittusstreg, jeg kan se noget af den, fordi at jeg kommer til at klippe inden for den og ikke ude for den, og det skal I huske, så når jeg skal klippe, det skal I egentlig tegne stregen lidt længere end I vil have det, så jeg kan klippe uden ved siden af stregen, hedder det. Ja, yeah. Nu fik jeg fjernet dem her så godt som jeg kunne, men det var jeg ikke særlig god til. Det håber jeg godt nok lige bedre til, fordi at det var jeg ikke særlig god til. Ja, nu har jeg egentlig bare fået klippet begge huller, tror jeg man kan kalde det. Det ved jeg ikke helt, om man kan, men det håber jeg, man kan. Okay, godt. Hvis I kan se det, så er... Ej, fokuser nu. Det fokuserer ikke. Fokuser! Come on. Ja, sådan der, tak. Hvis I kan se det, så den her fra 4 til 6 år, og det er ikke så godt. Hvis I kan se det her, hvad hedder man, det halshullet til, ja, så er det meget lille. Altså, det er i hvert fald meget lille i forhold til min hovedstørrelse, så jeg kan ikke få den der igennem mit hoved. Fordi at jeg har et lidt større hoved end 4 til 6 år. Så det klipper jeg egentlig bare af. Og nu har jeg fået klippet af, så det var undskyld, jeg må ikke bande. Så det var fantastico. Så nu regner jeg med, at jeg godt kan få noget over mit hoved. Det håber jeg kan. Så tror jeg også, jeg kan. Fordi at nu kan den ligesom strækkes lidt mere ud. Så det er super godt. Super duper. Jubi. Men nu skal vi egentlig også hernede ved den underste del af trøjen. Ja, det skal vi også have klippet af, fordi at det ser lidt dumt ud, at alle de andre de ser meget tumbleragtigt ud, og så det her det er bare sådan helt kedeligt i forhold til det andet, og det ser også lidt dumt ud, for det matcher ikke det andet. Så det skal bare klippes af. Så det gør jeg. Perfekt. Godt. Nu har jeg fået klippet det af, og nu skal jeg egentlig også bare have strukket det her rede ud, ligesom med det andet, som jeg strækker ud før. Ja, og nu ser det sådan her ud. Det er et super smukt resultat. Nej, jeg synes det er rigtig flot. Og den er bare sådan, ja. Yeah. Men den er jo lidt kedelig lige nu, for den er bare hvid. Så lad os få dekoreret den.
Okay, jeg starter med at lægge en bog ind under blusen, så når jeg skal ligesom skrive på den, eller tegne på den, så bliver det lidt nemmere. Fordi så er der ikke... Det bliver bare nemmere, fordi mit bord det er sådan et træbord, så man kan ligesom de der piller jo, så det er ikke så smart. Så jeg lægger en bog ind under. Så tager jeg min skrigende grønne og gule tusser, som er meget smukke. Jeg er i hvert fald rigtig glad for dem. Jeps. De er bare så smukke. Okay, så skriver jeg først med min grønne et C. Et tykt C, hvis man kan sige det på den måde. Altså, jeg ved ikke, et dobbelt C. Jeg ved ikke, hvordan man siger det, men I skal nok få det at se. Det er lidt svært at se, når jeg skriver det, men I kan se det nu. Så fik jeg skrevet det, og jeg er ret glad for resultatet. Jeps, jeg fik også lavet 3 punktummer med min sprittus og en streg med min sprittus.